Den nomologiske energi i april måned i år 2026. April er en måned til at komme ud af din skal, være sammen med andre, leve livet og udtrykke og dele det, som du ønsker. Velkommen til, smukke sjæl. Jeg vil meget gerne dele med dig, hvad det er for nogle tematikker, der ligger til os alle sammen i april måned, nomologisk og spirituelt. Jeg vil nævne de her temaer en af gangen, og så vil jeg gå lidt i dybden med dem bagefter. Det første tema, som er super positivt og vigtigt, det er, at vi altså nu her i april måned står helt rent i energien for 2026. Så skal vi snakke lidt om den naturlige energi i april måned. Der ligger også et tema omkring noget styrke og lederskab. Så har vi et meget stort og flot formål den her måned omkring at leve i nuet. Der er et tema omkring bevægelse, flow og udvikling, som vi skal folde ud. Og så er der et tema omkring livsvej og et tema omkring en autentisk fri kommunikation. Så vil jeg også gerne tale om de krystaller, jeg har valgt til april måned, som er den blå Laimar-krystal, og også 2 grounding-krystaller, der har valgt den sorte tourmalin og røgkvarts. Det første tema er jo det glade budskab om, at vi altså står helt rent i energien for år 2026, nu var vi nået til april måned. Og det er helt utroligt positivt, fordi nu kan vi virkelig få lov til at mærke den her nye, friske energi, som ligger i året. Væk af 2025. Nu står vi i noget helt nyt, og vi har virkelig muligheden for at lave en ny vej fremadrettet. April måned er sådan en slags genstart af årets energi. Energien i april måned er meget connected med den energi, vi havde i januar. De kommunikerer lidt sammen, kan man sige. Det betyder, at hvis der er noget, som du i januar måned satte i gang, eller havde en plan om at sætte i gang, men ikke rigtig kom videre med, så giver april måned en rigtig god mulighed for faktisk at kigge på lige netop det igen. Så det er ligesom sådan en genstartsknap, at du kan simpelthen lige få lov til at starte forfra med dine projekter, med dine planer, med dine nytårsfortsættere, om du vil. Så det giver en rigtig frisk og meget sådan levende, forandrende energi og tone i hele den her måned. Generelt er april en måned, der rigtig gerne vil hjælpe os med at gøre noget nyt og skabe den fremtid, vi ønsker. Så som du kan høre, så ligger der bare rigtig meget frisk energi og en dejlig forårsfrekvens af, at nu begynder tingene at pible, nu begynder der at ske noget. Det store formål den her måned, det er jo så at leve i nuet. Det handler også om mindfulness, eller det man kunne kalde fokuseret opmærksomhed. Jeg oplever nærmest, det er som om energien kommer og siger, vågn op. Det er sådan et wake-up call. Nu er det tid til, at vi skal ud af vores skal. Nu har der været en marts måned med en meget retrograd energi, som har gået lidt langsomt. Vi har også haft januar og februar med nogle lidt modsatrettede energier. Nu står vi i en helt anden energifrekvens. Vi står i en helt anden tone her i april. Det er virkelig som om universet kommer og gerne vil vække os og ligesom sige, hallo, er du stået op? Kan du komme ud af fjerne, fordi nu skal der simpelthen ske noget nyt, nu skal der ske noget andet. Nu skal du ud, og du skal leve dit liv. Det er simpelthen det, som det handler om. Så det er virkelig noget med at prøve at komme ud i verden. Prøve at komme ud og være sammen med andre og leve livet. Og også have opmærksomhed på nuet. Nu har der jo lige været meget opmærksomhed på fortiden i marts måned, og den laver ligesom sådan en streg i energien, at det skal vi ikke bruge mere krudt på lige nu. Nu er fokus altså på at være her lige her nu, og måske have en lille tråd og en lille føler ude på fremtiden i den her måned. Det, som kan være lidt udfordrende i forhold til det er, at der godt kan ligge en lektion den her måned om og måske være lidt for meget op i hovedet. Så det er super vigtigt at prøve at være opmærksom på, ikke at prøve at regne det hele ud. Fordi energien her i april, den kan godt være en lille smule flyvsk, den kan godt være sådan lidt uforudsigelig på nogle områder. Og det er okay. Budskabet er lidt her, at det må gerne være lidt anderledes nu. Det behøver ikke at være, som det altid har været. Prøv at se, om du kan gå med det, som er nyt. Gå med det, der er anderledes, i stedet for at prøve at regne ud, hvordan det så ender, eller hvad det så bliver til. Men prøv bare at være i det. Det er virkelig budskabet, det her med at være i nuet. Så er der det her meget store tema omkring bevægelse, flow og udvikling. Og det har rigtig mange forskellige betydninger. Det handler også helt overordnet set om, at der er noget, der nu kan flytte sig. Der er noget, der kan blive bevæget. Der er noget, der kan være i udvikling, som før har stået stille. Det er også et billede på netop det, jeg var inde på før med, at vi har været meget påvirket af 2025-energien. Januar og februar har været nogle meget kontrastfyldte energier. Marts med retrograd. Der er måske nogle ting, som bare ikke rigtig har kunne rykke. Der er noget, som vi ikke sådan helt har kunnet
tage til det niveau, vi måske har drømt om. Og hvis det er tilfældet for dig, så kommer den her måned altså også rigtig meget med et budskab om, at nu kan det altså rykke. Så du skal endelig ikke give op. Hvis du har sådan tabt modet lidt på nogle ting, så kunne den her måned være rigtig god til at prøve at finde lidt tilbage til det, fordi der er bare en enorm åbning af energi i april måned. Numerologisk set, så er det nok en af de mest positive energier, vi har i det her år. Helt konkret i forhold til det her tema om bevægelse, så kan det faktisk godt tale ind i noget meget konkret bevægelse. Nu nævnte jeg det her med, at det godt kunne være en måned til at komme ud af sin skal og til at komme ud og være sammen med andre mennesker. Og det kunne det meget vel være, men det kan også være simpelthen at komme ud og bevæge din krop. Så hvis du har siddet lidt for meget ved computeren, eller du har været meget indendørs, eller du synes vejret har været besværligt, så kommer april altså også med et budskab om, at nu er det altså på tide at komme ud, nu er det på tide at bevæge din krop. Der kan simpelthen være noget helt specifikt konkret den her måned, at vi måske alle sammen trænger til faktisk at få bevæget vores lemer, vores sjælehuse, om man vil. Der er simpelthen noget her, der har brug for noget energi, der er noget, der ligesom skal rystes og bevæges. Og det her tema med flow kan også komme til udtryk på mange måder, men et tema, der også godt kunne være at spille den her måned, det er noget omkring økonomi og penge. Igen det her billede på, at der har måske været lidt sløvt, det er måske gået lidt langsomt. Den her måned kunne meget vel komme med nogle nye muligheder for indtjening, for nogle nye muligheder for flow. Der kan være nogle ting, der bliver forbedret i økonomien sådan helt generelt. Så det er også en rigtig positiv, konstruktiv energi. Så hvis du har gået og trængt til et eller andet, eller du har følt, at det har stået lidt stille i din økonomi, hvis du for eksempel også er selvstændig, det kunne meget vel være, at der sker noget nyt og noget mere aktivt og sundt i april måned, rent økonomisk. Den sociale energi er også super vigtig at have med den her måned. Som jeg nævnte før, så er det altså en måned til at komme ud. Der ligger en stor tematik omkring det her med at være social og komme ud og være sammen med andre mennesker. Den måde, man jo så kan obstruere energien på i april, det vil jo være, hvis man simpelthen bliver derhjemme, man vælger at isolere sig, og man ikke rigtig vil deltage. Lektionerne generelt den her måned handler meget om stillstand og det her med at sådan lidt stædigt prøve at sidde på sine hænder, at nu vil jeg ikke flytte mig, jeg vil ligesom blive siddende, fordi alt i den her måned vil gerne rykke. Alt i den her måned vil gerne lege og komme ud og have det sjovt. Der ligger virkelig sådan en positiv, lattermild energi i april måned, som den helt sikkert gerne vil have, at du tager del i og deltager i. Det kunne også være et godt tidspunkt til at møde nogle nye mennesker på, fordi der er bare en rigtig social, glad energi til stede. Der er et tema vævet ind i den her måned omkring livsveje, og altså også en forandring af livsveje. Og det er nok et af de temaer, som der er nogen, der ikke vil bemærke super meget, og så er der andre, som vil bemærke det rigtig meget. For nogen kunne det her tema godt tale ind i, at man på det her tidspunkt vil få øjnene op for noget andet, man godt kunne tænke sig at lave. Så det kunne godt være, at man fik nogle budskaber omkring det fra sin guide eller engle. Det kan også være, at man simpelthen møder nogle mennesker, der har en god idé til et eller andet. Det er sådan, der ligger noget den her måned med måske at få lyst til at lave noget andet, eller måske faktisk tilmelde sig noget nyt. Der er måske et eller andet her i forhold til, kunne jeg tænke mig den her uddannelse, kunne jeg måske tænke mig at skifte arbejde. Der er måske noget her i min hverdag, jeg kunne tænke mig bare på en anden måde, og nu kan jeg se, hvordan jeg kan gøre det. Så der ligger en ret spændende energi omkring det, at der er et eller andet i din måde at leve din dagligdag, din hverdag på, og givetvis også omhandlende din økonomi, som er lidt under forandring, eller du i hvert fald kan få en lille idé eller en lille tone til, hvordan det faktisk kunne se ud. Så for nogen kunne det her være meget specifikt, og for andre vil det måske bare være sådan lidt mere bredt. Så er der også det her meget flotte tema omkring autentisk og fri kommunikation. Nu gentager jeg mig selv en lille smule her, men netop de her lidt langsomme energier, der har været månederne før, det laver altså også et ret stort skillepunkt her i april, at nu er der simpelthen hul igennem. Så hvis der er noget, du har følt, det har du ikke rigtig kunne sige, eller noget, du ikke rigtig har kunne dele med andre, og det kan også være på arbejdet, det kan være på din uddannelse, det kan være i din familie, det kan være med din partner. Hvis der har været noget kommunikation, der ikke rigtig har fungeret, eller du på en eller anden måde har holdt dig tilbage fra at ytre dig, så kommer den her måned med en rigtig fin og støttende energi til, at du faktisk får sagt det, som du gerne vil. Og hvis du er en, der for eksempel skriver blogs, eller udtrykker dig, eller poster ting, eller influencer, eller noget i den dur, så kunne det også være en rigtig god måned til virkelig at komme ud med det budskab, du har gået med, som du gerne har ville ud med længe. Der er en meget fin åbning til at tale frit den her måned på sådan mange forskellige niveauer.
På grund af det her kommunikationstema, så valgte jeg den her blå Laimar-krystal som månedens primære krystal. Og det er fordi den her Laimar, det er en af de bedste og mest behagelige krystaller at arbejde med for at støtte vores halschakra, vores kommunikationscenter. Så det er en krystal, der rigtig gerne vil hjælpe os med at udtrykke os frit og virkelig udtrykke vores sandhed. Men ikke på en måde, hvor den sådan går ind og skubber rigtig meget, fordi Laimar er interessant nok en meget beroligende krystal. Det er en krystal, som også er kendt for nogle gange at kunne dæmpe feber, altså sådan helt konkret feber. Jeg har faktisk selv brugt den til mine piger, da de var små, at når de havde feber, så kunne jeg finde på at lægge en Laimar under deres hovedpude, når de sov. Og den har faktisk ved mange lejligheder dæmpet feber. Det er meget fantastisk. Det kan jeg selvfølgelig ikke love, den altid vil gøre, men det er en meget beroligende energi, den bærer på, som beroliger vores nervesystem. Og jeg tror også, det er derfor, at den går ind og støtter med det her halschakra, fordi det kan nogle gange være forbundet med meget frygt at dele noget. Hvis man nu før har oplevet, at det var lidt farligt at sige, hvad man gerne ville sige, eller man på en eller anden måde har oplevet i det her liv, eller tidligere inkarnationer, at man måske faktisk ikke rigtig måtte sige det, man egentlig tænkte. At man på en eller anden måde har syntes, det var lidt farligt at udtrykke sig, så man har holdt sig meget tilbage. Der kan ligge noget frygt forbundet med at kommunikere frit. Så det er også det, Laimaren går ind sådan og støtter det her med at lige få nervesystemet til at falde ned, så man kommer i en rolig tilstand, og så fra den rolige tilstand støtter den ligesom halschakret, så man kan udtrykke sig. Så jeg synes, det er en rigtig dejlig krystal at arbejde med i forhold til det tema. Så jeg valgte jo så også 2 ekstra støttende krystaller. Det er nogle groundende krystaller. Man kan også godt vælge noget andet. Nu er de her 2 krystaller nok bare dem, jeg selv ville ty til. Det er den sorte turmalin, og det er røgkvarts. Begge 2 nogle rigtig dejlige, groundende og rensende krystaller. Og det er fordi, der ligger det her tema den her måned med at komme ud og gøre en masse ting. Og i det kan der også godt ligge lidt en fare for, at man måske gør lidt for meget. At man måske bliver lidt stresset, eller kommer til at have gang i lidt for mange ting den her måned. Og der kan den her sorte turmalin eller røgkvartsen være en rigtig god ven til lige at holde benene på jorden, og måske lige få den der grounding, så man lige husker at mærke efter ind i sig selv, og ikke bare har fuld fart på hele tiden, fordi det kan selvfølgelig også blive et problem. Så derfor har jeg ligesom valgt at have lidt flere krystaller på banen den her måned, fordi der ligger et ret bredt spektrum af energi. Vi har både den der friske energi, vi har også kommunikationen. Altså der ligger så mange toner. Generelt vil jeg sige, at den her april er virkelig en forfriskende og positiv månedsenergi, vi har, og nok en af de mest friske, vi kommer til at have i hele det her år. Så jeg vil bare ønske dig en helt fantastisk dejlig april måned. Tusind tak, fordi du lyttede med, og tak for nu.